Det er fint, ja. Okay. Det er skide godt. Så er vi klar? Så er vi klar. Yes. Vi skal starte med... du vil så skud. Skud Roskilde. Lokal tv. Tak med, hvad hedder du? Jeg hedder Ossi. Ossi? Er du født Ossi, eller? Altså, hvad siger du? Er du født Ossi? Nå, nej, jeg hedder Oscar. Ja, bevares. Jeg hedder Oscar, men jeg er blevet kaldt Ossi hele mit liv. Mine forældre kalder mig Ossi. Alle har altid kaldt mig det. Det er flabet at tage det navn, for der er også en anden, der hedder det, ikke? Er det det? Ossi Osborn. Nå, okay, ja. Men din er måske lidt mere... Men det er så to forskellige genrer, så jeg tænker, at den går lige. Det er mit kælenavn, det har det altid været. Så det bliver kaldt. Ja. Men du har lige optrådt, ikke? Det har jeg bestemt. Jo. Det var en fornøjelse. Hvordan synes du det gik? Okay. Det synes jeg gik godt. Det var... så jeg vil sige, jeg havde lige en... skulle lige i gang, ikke? Jeg havde lige en... min stemme, den har været lidt hæs i dag og sådan noget. Jeg skulle lige varme op. Men når vi kom godt ind i sættet, og der kom lidt bangers og sådan noget der, så lå det til, at folk de var fint med. Så jeg synes... Jeg var sådan noget i crowdet, og det virkede som sådan en kæmpe fest. Så sådan, det var mega fedt. Ja. Men hvad med sådan der, før du går på scenen? Er du nogensinde nervøs der? Det er noget, jeg er blevet bedre til, men det plejer jeg at være. Det var, altså nu har jeg ikke været i gang så længe jo, fordi jeg tror, jeg har været i gang med at spille live lidt over et år. Jeg har lige lavet en headliner. Ja, jeg har lige haft en headliner. Det var sindssygt også. Men lige i starten, der var jeg meget nervøs, inden jeg skulle spille. Det var meget sådan, gik og overtænkte det rigtig meget, ikke? Men når man først har gjort det og kommer ind i sådan en flow state med at spille meget, så... Nå ja, altså så snart jeg står på scenen, så er det jo ikke tid til at være nervøs. Så er du nødt til at fokusere på at levere dine sange, ikke? Ja, okay. Men jo, det er noget, som jeg er blevet bedre til. Plejede at være nervøs. Ikke så meget mere. Jeg synes, at jeg har sådan rimelig meget... altså, jeg ved ikke, blevet vant til det, agtigt. Ja. Men altså, du har optrådt, i et års tid, eller? Et års tid, jeg tror måske, jeg har kørt måske 35-40 shows i alt, eller sådan noget der på det år, eller omkring den tid. Har der været et show, der har været et bedre show end nogle af de andre? Jamen, i dag var jo helt fantastisk. Ja, godt svar. Hvad hedder det? Nej, det var ikke det, fiske efter, men det var... Nej. Ja. Jeg vil sige, at et show, der satte sig meget fast på mig, det var sidste uge, hvor vi spillede i Aarhus til Spot Festival. Og det var rigtig sjovt. De gav den meget gas. Ja, hvornår spillede du om fredagen der? Eller? Ja, det gør jeg. Spillede du vel også? Spillede du ikke også i Royal Arena? Det gør jeg også. Ja. Det var også en meget interessant oplevelse. Hvordan gik det? Det gik jo som det gjorde, ikke? Jeg havde ikke nogen lyd på min mikrofon i halvanden sang, så... Hvad jeg tænkte der? Jamen, det er jo sådan lidt... jeg tror, alle har forskellige versioner af historien. Og sådan, det er jo lidt svært, fordi jeg tænker, at mange ikke ved, hvordan det hænger sammen med Ineos og tænker sig, men det der sker, det er jo, jeg kan jo selv høre det. Så jeg ved ikke, at lyden bliver slukket udad til. Så jeg kører over... Hvad? Du opdagede det ikke rigtigt? Jeg opdagede godt, at mikrofonen ikke var tændt, men jeg vidste... Ja, jeg ved det samme. Men jeg tænkte, jeg kørte videre, fordi jeg tænkte, det bliver ordnet. Men altså, det er jo en teknisk fejl. Det kan jo ske for enhver. Altså, det er jo ikke... Nej, selvfølgelig ikke. Det håber jeg da bestemt ikke. Det vil jeg da blive ked af at høre. Men det var ikke en... Altså, det var sikkert en menneskelig fejl, der var noget galt. Det ved jeg ikke. Det blander mig ikke så meget i. Men altså, i hvert fald... Jeg vidste ikke, at der var slukket udad til, så jeg kørte bare videre. Men det ser sjovt ud, når man ser de videoer der, jeg bare render rundt og føler den på mute. Jeg kan jo sige, at du er lige nu i hvert fald en af de største nye danske navne, vil jeg sige i hvert fald. Ikke? Ja. Altså, hvordan har det været sådan, med al den nye berømmelse, der ligesom har fulgt med? Det er lidt svært at svare på, fordi det er sådan lidt... Jeg tror ikke helt selv, jeg er sådan... Er du op for det? Ja, okay. Tror det mere, det er, fordi jeg er ikke helt... Altså, jeg er så fokuseret på at lave sangene, og også det der med at spille shows og sådan, så det tager meget... Fokus. Ja, men min mental kapacitet, altså sådan, jeg har ikke rigtig nået at sætte mig ned og være sådan, okay, der er sket meget, du ved, men jo, altså når jeg lige sætter mig ned og reflekterer over det, så er det rimelig hjernedødt, at der er sket så meget på det sidste bare halve år. Ja. Så det er overvældende. Det er det bestemt. Men det er også udmattende, eller hvad?
Det vil jeg ikke sige, det er, fordi man får meget energi af at komme ud til sådan nogle her ting her. Altså at komme ud og spille, og komme ud og mærke, at folk de synger med og sådan noget. Det får man energi tilbage af. Så det er ikke udmattende. Det er... Så det er ikke for meget, mange ting? Nej, jeg vil sige, jeg klarer den lige. Ej, nogle dage kan det godt være, men altså sådan... Der er så mange gode mennesker omkring mig i alt det her med dem, som jeg arbejder sammen med, dem, som jeg spiller sammen med, og dem, som jeg laver musik med, og bare generelt set folk omkring mit musikprojekt, ikke? Så der er mange, der bakker mig op. Så jeg synes, jeg er landet et godt sted lige nu. Ja. Ja, altså du har lavet også nogle spillet nogle gode collabs også i dag, for eksempel, og nogle gode sange generelt også. Med en collabs med Lamin og Thor og alle dem der, ikke? Er der andre, du ligesom har i orden, som man kan se frem til, eller som ved det ikke, om du kan afsløre jo, eller? Jamen, det ved jeg heller ikke, om jeg kan. Nej, okay, det vil godt være. Det vil vi lige snakke med management om senere. Men, vi kan, jeg siger det, og så kan vi se om, I klipper. Ja, jeg ser rigtig meget frem til en sang, jeg har med Noah Carter. Og der er faktisk måske mere end en på vej, men jeg spillede opvarmning for ham i Storvega her for noget tid siden. Det var en gang i oktober tror jeg det var, 2024. Der spillede jeg opvarmning for ham. Ja, og så sidenhen har vi arbejdet på noget musik sammen. Så der kommer der snart noget af det. Glæder jeg mig rigtig meget til. Ja, jamen, han er også en, jeg har været fan af længe, også før jeg selv begyndte at lave musik og sådan noget der. Så det er meget sygt at arbejde sammen med en, man ser op til, ikke? Er der andre sådan noget, som du ser op til, som sådan, at du drømmer om at arbejde med på et tidspunkt? Måske lidt basic spørgsmål. Ja. Det er et godt spørgsmål. Det skal du spørge. Ja, altså det meget oplagte svar herfra, det er jo, at ukendt kunstner, det er sådan the goats, du ved. Så at kunne arbejde sammen med dem, og det er jo faktisk på begge sider, ikke? Fordi jeg producerer også selv. Så jeg er også meget, jeg producerer mine sange selv. Jeg arbejder sammen med andre med nogle gange også, men ja, altså alt jeg ved, EP'en, den har jeg kun lavet udelukkende alene. Ligesom alt, downloadede et crack til det startede med FL Studio, tror jeg, så skiftede jeg så sidenhen, men YouTube tutorials og mange års slid og slæb. Men dem ser jeg meget op til. Så at kunne lave noget sammen med dem en dag, det vil være rimelig sindssygt. Og der kommer Chia ind ad døren. Han spiller en DJ, og så er han også en, som jeg arbejder meget sammen med på musik. Så han producerer sig med mig. Hvad vil du sige til kameraet, Gia? Jeg vil bare sige tak for i aften. Det var et fantastisk show, og det er en fornøjelse at spille foran et fantastisk publikum. Og med en fantastisk artist, som også er her. Og så skal de glæde sig rigtig meget til album. Og store vægger. Ikke de der øjne. Det er til september. Ja. Det kan man se frem til. Det bliver... Der tager vi det lige op en notch. Ja, det bliver sindssygt. Skriv det bagud. Skriv det bagud af Roskilde. Vi har lige et par ting endnu. Ja. Vi kan også lige introducere Noah. Han spiller keys. Hvad vil du sige til kameraet? Hvad handler det om? Koncerten? Ja, der var mega fed energi. Det var fedt, at der var så mange mennesker. De bare var mega på. Der er ikke så meget at sige. Sådan. Ja, fedt. Er der noget, du har lært om dig selv inden for det seneste år? Hvad sådan der? Jeg ved lige præcis, hvad jeg skal svare. Ja, det ved jeg. Det har jeg. Jeg har lært, at ting er ikke lige så skræmmende, som jeg gør det til ind i mit hoved. Og det er det typisk. Det tror jeg også, der er mange, der kan relatere til, fordi jeg, du ved, og det kan man også høre, når man hører min musik, at jeg overtænker mange ting og skriver lidt om nogle, du ved. Ja, det må man sige. Jeg er meget typen, der kan komme til at komme ned i et stort hul af overtænkning af diverse ting og sager. Blandt andet shows til at starte med, var det noget, som jeg... En af grundene til at have det lidt svært ved det, fordi det var sådan, hvad nu hvis, ikke? Men når man laver det her, så kommer man ligesom, eller så er man nødt til at træde i skoene, og ligesom nødt til at komme ud og levere, og ligesom prøve tingene af. Så bliver man ikke kastet ud i det, og så har jeg bare sådan lært, at
det er sgu egentlig okay, når man først er i gang, og man først, altså, du ved, at tage det skridt for mig for eksempel at tage ud og spille et show. Første gang var det røvskræmmende, men nu er det bare det fedeste i verden. Fordi at man lærer, at som sagt, tingene er ikke så skræmmende, som man går og tror. Så at komme ud af sin comfort zone, det er sundt. Det vil jeg sige, det har jeg lært. Det er fedt, godt svar. Lidt i forbindelse med, altså, hvad føler du er det bedste råd, du har fået måske inden for det, bare nogensinde faktisk? Måske i forhold til branchen, eller bare i generelt? Det er jo sådan en, hvor så skulle man have forberedt noget, ikke? Det kan også være, at du ikke kan svare det, så er det sådan ikke. Bedste råd. Som du har modtaget. Ja, altså, når jeg har snakket med andre mennesker om, ligesom, hvad nu hvis det her sker, og jeg er bange for det her, og det her, det gør mig nervøs, og whatever, eller bare sådan i grove træk, ikke? Så er det råd, som de fleste, som har været i branchen i lang tid, de giver en, det er, at altså, hvis det går galt, så er det ret hurtigt glemt. Det er en fucking mikroskopisk lille verden. Kom videre og bare prøve nogle ting. Altså, du ved, for eksempel det der med Royal, det er jo sådan ved at være glemt nu efterhånden. Det er sådan ikke rigtig noget, folk snakker så meget om længere. Lige præcis. Jamen, det var sådan, den havde en lille tur på TikTok, og så nu er det rimelig ud af verden. Så sådan, jeg tror, at altså, lad være med at tænke så meget. Igen, det går jo tilbage til det, som jeg har lært, eller som jeg sagde før, ikke? Men ja. Men det er svært at svare på, fordi at det kan jeg sgu ikke lige huske. Sådan et direkte råd, jeg har fået. Men jeg har lært meget af mange af mine kære kollegaer, som har været i branchen lang tid. Altså for eksempel dem, som jeg har arbejdet sammen med. Thor, for eksempel. Han ikke noget, som jeg kan... Jamen, han siger mange ting, men ikke noget, som jeg specifikt kan huske, men han har bare virkelig haft min ryg i musikbranchen, og virkelig hjulpet mig meget, og står så meget, altså bakker mig så meget op, du ved, og hyper mig op til os, når han nogle gange er med på diverse shows, ikke? Så ja, ham har jeg fået rigtig meget hjælp af. Hvis du skulle sige en person, som du er virkelig taknemmelig for i dit liv lige nu, sådan, hvem skulle det være? Det kan godt være flere også, faktisk. Den giver jeg til min... Nej, men den... Ja. Der er jo mange. Der er rigtig mange, jeg er meget taknemmelig for. Der er rigtig mange, jeg er meget taknemmelig. Men... Hvis du laver sådan en lille takketale lige nu... Ja, men det er min manager 100%. Det er min manager, Nico. Han begyndte jeg at arbejde sammen med lige godt og vel lidt over et års tid siden, tror jeg. Lige omkring det, jeg skulle udgive alt jeg ved EP'en, der mødte jeg ham og begyndte at ligesom, eller han begyndte også ligesom være min manager, ikke? Jeg ved sgu ikke, hvor jeg havde været uden ham. Han hjælper rigtig, rigtig meget til, og er bare en virkelig god manager, virkelig god til sit arbejde, og en rigtig god ven også. Så ham sætter jeg stor pris på. Ja. Men er der en ting i dit liv lige nu, du er sådan der ekstra glad for, at du sådan kan, eller en ting, der bare er fedt ved dit liv lige nu, du føler? Hvad hedder det? En del af dit liv, en del af din dag, der er sådan der, du bare er glad for? Altså, nu er det nået til et punkt, hvor det er begyndt at kunne gå ned i 0 timer på mit deltidsarbejde, og kunne leve af musikken, mere eller mindre. Så det er jeg taknemmelig for. Ja, det er sådan relativt nyt, jeg kan det. Så ja, det er jeg taknemmelig for. Det er rimelig optur at vågne op og tænke, jeg skal ikke på arbejde i dag. Jeg skal bare lave musik, eller jeg skal spille et show. Så, hvilket jo så er et arbejde, men altså, ja. Men det føles ikke som et arbejde. Så det er optur. Det er jeg glad for. Så er der et mål med hele os i, og et mål, du gerne vil opnå inden for de næste 5-10 år? Eller? Om det ved ikke, om du har tænkt over. Lige nu så er mit mål at udgive mit album. Okay, album. Og det fordi det er en svær ting at lave, det er en svær ting at lukke. Det tager lang tid. Og det er en proces, som jeg er ved at gå igennem lige nu. Er det tæt på? Eller er det... Meget tæt på, okay. Meget tæt på. Men det er mit mål lige nu, det er at få det ud. Ja, det er det eneste, jeg fokuserer på. Jeg er ikke så om 5 år, ikke så langsigtet, det er mere sådan, okay, ja. Hvad der er inden for den tætte horisont. Et new goal, ja. Kort til skole. Hvordan har det været at arbejde på det album? Rigtig, rigtig nice, sammen med de 2 dygtige mennesker her, blandt andet. Ja, de er også med til at lave det. Ja. Så det har været en fed oplevelse at arbejde sammen med andre mennesker, fordi jeg er ofte meget arbejder alene, når jeg laver musik. Så det har været fedt at lukke nogle folk ind i arbejdsprocessen. Ja, det er nogle dygtige mennesker. Men vi er glade for et album. 2025? 2025, ja. Det er lige rundt om hjørnet. Tusind tak for, tak for, at jeg måtte komme og spille, og tak for, at I vil
snakke lidt med mig. Men det er også at takke. Det var super godt at snakke med dig. Fornøjelse. Ja. Tak for det. Tak for det. Ja. Hvad hedder det her tv-station? Roskilde TV. Roskilde TV. Mit navn er Markus, og det her det er Morten. Skud Morten og Markus. Ja. Tak til Morten og Markus. Tak til Roskilde.